Kom lige herovre. Flot, Svig. Hvordan har du det lige nu? Du skal lige udtale dig til onsite. Kom lige herovre. Elias. Kom, vi gør lige sådan her. Prøv lige at høre. Kom lige herovre. Ej, fand i håret. Nej, ikke vand i håret. Kom Elias. Ja, det kan man da se. Det var ikke det, der var meningen. Det er bare